Nogle mennesker bruger mange timer på frivillig arbejde, som kommer os alle sammen til gode. Sådan er Claus Rokkedal. Han har boet hele sit liv i Svinninge og er altid i gang med et nyt projekt i byen. Han har blandt andet været formand for skolebestyrelsen, og sidste år var han med til at stifte Kulturgryden. Det er også Claus, der sammen med andre gode folk har brugt mange timer på at få etableret Akersvoldstien, som vi står på lige nu. Den giver cyklisterne større tryghed og gør det lidt sjovere at færdes i landskabet. Folk som Claus er med til at skabe liv i Svinninge, og byrådet skal blive bedre til at bakke de frivillige og foreningerne op. Vi skal passe på, at der ikke bliver for langt fra Holbæk ud til de mange ildsjæle, der holder gang i vores mindre byer. Det nye byråd skal have meget mere fokus på livet i lokalsamfundene. Hvis du er enig, så husk at sætte dit kryds det rigtige sted den 21. november.